Ved I hvad, drenge? I er kraftedeme dejlige, mand. Prøv at høre, det er ikke et billede, som er det video. Nå, det er video. Så lige nu udsætter dig selv, at det kommer på YouTube. Det er Medina. Gik jeg ned i kælderen. Ja, det er Medina. Du er faktisk Medina. Du er faktisk Medina. Jeg synes faktisk, du minder om Medina. Ja, det siger jeg. Jeg tror, det er øjnene. Jeg tror faktisk, det er øjnene fra Medina. Og noget med det gæst. Måske en lille smule. Og noget med det gæst. Så er det en god kammerat. Så er det god. Kan jeg komme lidt ned, så tænker vi, at det er sgu fra Medina. Jeg har. Må vi se Jan i gæst, dreng? Ah, kom der, Jan. Ligesom lige, Jan. Vi skal se, om du kan samle en kæreste, så... Jeg ved, du kan tage 100 armbånd, ikke? Kom så. En der tjekker jo røden, og jeg skulle søge til. Kan jeg tage 100? Hvor er du? Du lover ikke mere. Og det sjove er, at hvis du kommer ind og siger, at jeg har lidt til dig, så starter du med at underbøge øjnene. Og når jeg så har fået sagt ja, så kommer der altid lidt. Jeg vil bare lige, fordi jeg Der er footy! Footy! Det er også en måde, at Det er bare lov at byde. Det er bare lov at være med. Bare lov at byde. Min hund, den er overgivet sammen her. Ja, det er slut. Det er magt, der ikke flere kærtegn. Og hvem sidder her? Nej, det er hyggeligt. Vi tager benene i op. Fuck! Hvor er det bare... Du kan ikke helt skulle væk. 200 kilo. Fuck. Nej, det var den spøgelses minus. Det går ikke, kan det. Ja, men du ødelagt det. 200 kilo, det er måske lige overgang. Det er Biva. 120 kilo? Ja, Kasper. 120 kilo? Sejlstole i ude. Ej, kraft, det er billigt også, du. 120 kilo? Jeg har ødelagt svanen over ægget der. Kasper H, kan vi lige få en svane mod Biva? Kom Kasper, op på Bertha. Kasper, jeg skal lige have en lille manifest på Biva. Hvad for noget? Jeg skal lige have din holdning til Biva. Fætter til fætter. Hvad synes I om Biva? Er det Biva? Det har du også ikke Biva. Det er rent Biva, det der. Prøv at se, der er en for billig lort. Billig kvalitet på Biva. Skål for McDonald's. Fucking Biva. 500 kroner. Ej, det er for cirka lovligt. Det er godt til næste, der får besøg her. Ja. Det er jeg. Hvad så, Hune? Er du tilfreds med kvaliteten af dine møbler? Det står til max 220 kilo, så det sidder her. Hey, prøv lige at give Kasper en stom tilbage. Så der er nogen, der lyver. Hold nu kæft, mand. Okay, det er faktisk også. Det er faktisk heroppe også. Har du samlet den forkert, eller?